고마워. Torsdag, og jeg vil vise jer, hvad jeg spiser på en dag. Det er bare sådan en helt almindelig dag i dag, så jeg tænkte, at jeg ville tage jer med, så I kunne se, hvad det var, at jeg spiser på sådan en helt almindelig torsdag. Det er absolut ikke det samme med Amy i dag, men der er alligevel nogle ting, som jeg gør hver dag. Og blandt andet, så starter jeg altid med et glas. Lige i dag er det limevand. Nogle gange er det også citronvand. Det er sådan lige, hvad jeg er i humør til. Er så, Alice? Ja. Nå, skulle du have det alligevel? Ja. Skal du have noget? Ja. Der kommer den store bjørn gå igennem skoven. Der var lige noget at drikke her. Hej, mit navn er Hest. Hvad hedder du? Bambi og dens mor. Skal vi se, om vi kan finde Bambis far? Ja, der var Bambis far. Ja, den her, det er en el. Den er mega, mega stor, den her. Jeg er større end dit far. Ræven, den spiser kyllingerne. Sammen med dens baby. Ah, ja, den har dens baby her. Up, up, der bor de her. Oh. Ja, det er bjørnen. Hvad siger bjørnen? Så er det smoothie tid. Skal du til mamma? Nej. Vil du gerne sidde der? Vil du have agurk? Concombre? Yeah! Nu er det morgenmadstid. Jeg laver lige en smoothie her til morgen. Alice, hun har allerede fået morgenmad sammen med Emil. De stod nemlig op rimelig tidligt i dag. Alice, hun var allerede vågen sådan kl. 5 eller sådan noget. Jeg ved godt, at det er meget normalt for små børn, men for Alice, der er det meget, meget tidligt, fordi Alice går også først til kl. 10 om aftenen og sådan noget. Så hun nægter at gå i seng, før jeg går i seng. Derfor så har vi altid nogle late nights, men bonus er så, at om morgenen sover hun som regel til kl. 8 eller sådan noget, ikke? Men i dag sover hun til kl. 6, så hun står op sammen med Emil, fordi han skal på arbejde kl. 8. Vi har noget frossen banan og noget agurk, lidt æbler og en kiwi, fordi jeg synes, kiwien den giver sådan lidt syre, som jeg rigtig godt kan lide. Tak, vi skal også bruge en citron, det er rigtig skært. Ja, det vidste du lige godt. Tak skal du have. Der plejer jeg at bruge en hel citron. Jeg tager bare lige og skærer skrællen af. Men det skal bare lige tørre lidt lige. Nej, har du lavet den til Alice? Den er sådan lidt imellem forskellige slags ting. Nå, hvor er det fint. Pas på, den kan godt være lidt varm på indersiden. Det ligner en fastelavnstønde. Jamen lige har skoleferie, ikke skat? Det har Nicolas også. De har 2 ugers ferie hernede i Frankrig. Det er en slags ligesom påskeferie. Vi har bare 14 dage. De kalder det forårsferie. Tag du den her med på værelset, så den kan tørre? Ja. Så skal vi lige lave vores smoothie færdig, nemlig. Frisk spinat ned i. 2 håndfulde frisk spinat. Ikke også, Alice? Ja. Jeg putter noget spirulina i. Det er ikke noget, man behøver overhovedet. Det er bare fordi, at det giver lidt ekstra boost og sådan nogle vitaminer og sådan nogle ting. Men det er absolut ikke et must. Og til sidst, vores plantemælk. Vil du med? Nej. Jeg tror, du skulle sove, alle stod træt nu. Den er simpelthen så cute, den her, og så har den lille brain. Hvad så kreativ, du er. Tak, mor. Heroppe, der kan man lave en smiley face, sådan her også. Nå ja, det kan man. Man kan sagtens bøje. Man kan bøje dem her, så han kan også blive sur. Jeg er glad. Det er smart. Prøv at se her, vores lille plante herovre. Den er nemlig vokset. Vi har en lineal liggende her, for så kan vi hele tiden holde øje med den. Men den er hernede, se. 7,5 cm. Virkelig, det er for fedt, altså. En jordbær her, der er ved at vokse og gå der. Lige her. Ej. Ja. Vores tomatplanter, de er simpelthen lige så høje som deres pinde nu. Og så har vi vores basilikummer her. Planter de simpelthen for sig. Jeg er simpelthen så imponeret over det. Jeg synes simpelthen, det er fantastisk, og jeg bliver så glad af det. Nu skal vi til at lave frokost, og i dag der skal vi have noget salat. Thank you.
kan købe i butikkerne og sådan nogle ting. De er fyldt med alt muligt mærkeligt. Men er mega, mega godt. Det er heller ikke særlig sådan nutritious. Så derfor så laver vi dem som regel selv. Jeg har bare taget sådan et gammelt glas, som der engang har været en smoothie i. Jeg tager lige en halv citron, som jeg presser den ned i. Det her, det er sådan en rigtig god basic dressing. Så putter jeg lige lidt sinab i. Hvis man putter for meget sinab i, så kan der, there's no going back, okay? Så jo lidt ad gangen, fordi hvis man kommer for meget i, så er man bare screwed. Og så lidt olivenolie. Den er der. Den er perfekt også. Den er god. Her der har jeg blandet noget almindelig salat og så noget spinat. Så står den lige og venter på, at kartoflerne og kikærterne ind i ovnen bliver færdige. Trille en tur og få lidt frisk luft. Og så fandt vi et par chokolader, da vi var ude at handle. Jeg tror lige, vi skal have en lille snack. Vi manglede lige lidt peanut butter, så det var vi lige nødt at hente. Peanut butter? Vi skulle have nogle peanuts. Nogle peanuts, så vi kan lave peanut butter, ikke? Ja. Det er altid lidt farligt at handle. Herovre. Choco fresh. Choco fresh. Det er det samme som dem, vi plejer at købe. De er det det? Ja. Bon appétit. Ej, de smager godt. Er det ved at være aftensmadstid, og i dag der skal vi have tacos. Jeg havde bare skrevet noget andet på madplanen, men jeg føler mere for tacos lige nu. Fordi det skulle vi egentlig først have i morgen, men jeg har bare lige byttet lidt rundt og sådan ting. Og det er jo det smukke med madplanen der, at der ikke er noget af det, som er fuldstændig fast. Jeg kan bare gøre, hvad jeg vil. Men nu skal jeg tacos, og som sagt er det her en meget random dag. Og hvis I har set nogle af mine andre videoer, så ved I også godt, at vi spiser hovedsageligt plantebaseret. Men i dag, der skal faktisk kylling, så det får vi ikke så tit. Vi får kød sådan cirka, det ved jeg ikke, en gang, to om ugen måske højst. Men i dag, der er altså lige dumt ned i en dag, hvor vi skal have kylling. Så de skal i hvert fald i vores tacos, fordi det er chicken tacos. Det fede ved at skulle have tacos, det er, at det er bare sådan lidt en resteret, ikke? Altså alle de rester, vi har inde i køleskabet, sådan, de bliver bare brugt, fordi det kan man med tacos. Det er meget nice. Det kan jeg godt lide. Der skal noget kylling i, så har jeg noget gulerødder, rødkål, noget forårsløg, og så er det sådan en... Så der er sådan en vinaigre udover, som jeg har lavet, en sådan en dressing udover, som jeg selv har lavet. Og så har vi noget creme fraiche, tror jeg, nogle jalapenos, og ja, så lidt gurk, lidt salat, lidt, hvad man sådan lige har lyst til at putte i, lidt tomater og noget. Så det bliver bare sådan lidt pick and choose, hvad man lige har lyst til. Jeg spurgte efter sådan en, hvad jeg spiser på en dag videoer i rigtig, rigtig lang tid. Jeg har faktisk ikke rigtig lavet dem, fordi jeg synes, det er sådan lidt et shady område. Jeg håber, at videoen kan bruges som inspiration, hvor der ikke er nogen, der kommer til at sammenligne sig og få dårlig samvittighed over det, de selv spiser, eller det, så synes jeg spiser dårligt, eller whatever. Altså, mad er bare så personligt. Alle spiser det, de har lyst til, det, de har brug for. Der kan være mange grunde til, at folk spiser, som de gør, og derfor så er det også vigtigt at respektere, at alle spiser, som de har lyst til at spise, uden at sammenligne, eller den her måde er rigtig at spise på, den her måde er forkert at spise på, sådan ting. Altså, nej, det skal vi ikke ud i. Vi skal bare omfavne alle måder at spise på, og så håber jeg, at I kigger på den her video og ser det som en inspiration, og ikke som en målestok for, hvad der er rigtigt, eller hvad der er forkert, eller noget som helst. Så jeg håber, I kan bruge det som inspiration, og ikke noget andet. Så husk at give den et like og subscribe til vores kanal, hvis I kunne lide at se mere hernede fra os i Paris. Vi uploader to gange om ugen, både onsdag og søndag, og jeg er bare mega glad for, at I er her, og I ser med, og I subscriber, og I liker, og I kommenterer, og sådan ting. Det betyder så meget for mig. Tusind tak for det. Hej hej!